jo snakket noget om blandt andet rust. Og det rust, vi viste jer, det var jo på stænglerne. Men her kan I se, at her sidder det bag på bladene. Og det har jeg faktisk ikke tænkt over, men det, at de gør. Men der er altså også mange af mine roser, som har rust på bagsiden af bladene. Så en anden svampesygdom, det er skimmel. Og den kan I se, det her blad er tydeligt angrebet af skimmel. Det bliver sådan nogle sorte, udflydende pletter, og hvor stråleplet de er mere sådan runde i det, men skimmel, den spreder sig meget. Ja, og den her rose beskar vi jo tidligt i foråret, og jeg tror nok, jeg nævnte, at den er til for meldug. Det gør den faktisk hvert år, og her kan I se, hvordan det ser ud. Kan I se, den der knop der, det sidder her bag på knoppen, og så breder det sig, og det misfarver faktisk roserne. De her roser, de får sådan et lidt blegt, kedeligt skær, i stedet for den der mere rene farve, som den burde have. Jeg ved ikke, om der er... Altså, hvis I ser den her, den farve skulle de jo have over det hele, men de bliver meget blege i det. Og det er jo lidt kedeligt. Det lægger sig også som en belægning på bladene, og til sidst så ser det jo så trist ud. Jeg gør ikke rigtig noget ved det andet en gang, men så spuler jeg den over, fordi det kan jo skyldes tørke, og det kan også skyldes, at der er for meget kalk i jorden. Så men ja, altså, som sagt, så gør jeg ikke rigtig noget ved det, andet lige giver det en overbrusning en gang med, og så får jeg også alle de visne blade skyllet af. Det er jo meget godt. Ja, nu vi er her, det er jo så Leonardo da Vinci, som jeg gav en tur med hækkeklipperen tidlig forår. Det kan jo nok se, den der meget frodig ud nu. Men den har altså også meldug, og her kan I se det på bladene. Se tydeligt her, hvordan det lægger sig som belægning på bladet der. Og det vil jo så senere komme op og lægge sig bag på knopperne. Ja, vi har jo snakket om rust, men der findes jo desværre også en masse andre sygdomme, som roser kan få, blandt andet stængelsyge. Og den kan jeg lige vise nogle eksempler på her. Jeg har 3 bourbonroser, som hedder Souvenir de Saint Annes, og både, nu kan vi se for skyggen, både den her og den der er angrebet. Den der, det er jo tydeligt nok, den er jo helt vissen. Og hvis I kigger, jeg ved ikke om du kan komme tæt på her, Carsten, så kan I se, den er angrebet hele vejen op ad stænglen der. Altså, jeg burde jo nok klippe den af helt derned til. Nu prøver jeg her at klippe dertil, og så se, nu ved jeg ikke, om den her saks skal tage den, hvordan den ser ud indeni. Ej, den er jo altså ikke for god, vel? Den er faktisk lidt brun. Vil du ikke mene det, Carsten? Jo, det skal jeg. Det er, så bliver jeg altså desværre nødt til at klippe den ned, helt herned til. Det ser også meget bedre ud. Den må ikke være brun, den skal være frisk grøn jo. Se, er den ikke smuk? Ja. Godt. Nå, den vokser jo desværre i en fjollet retning, men altså, det er der jo ikke noget at gøre ved. Ikke med det her. Der blev ikke ret meget tilbage. Så har vi den her over. Den ser jo fin og frisk ud. Men det er den bare slet ikke. Kan du se dernede? Kan I se det? Dernede. Det ser jo forfærdeligt ud. Så den er jeg jo desværre også lige nødt til at give et hak. Og så er der bare én tilbage. Det er jo altså. Nå, det er sørgeligt, men sådan er det. Du kan lige se, hvordan den ser ud, når jeg klipper. Den tror jeg faktisk er okay. Den er fin. Ja. Sådan. Så har jeg fået massakreret de to. Og det er lidt ærgerligt. De er meget søde, de her bourbonroser. Ja. Vi har også snakket noget om de sygdomme, som skyldes insekter. Og der har vi jo cikaderne, som sætter sig på bagsiden af bladene. Nu skal jeg lige se, nu klipper lige der, så vi ser, om der er noget her. Der er et par stykker. Men de kan samtidig sidde fuldkommen tæt. De suger af bladet, og så bliver bladet misfarvet. De kan jo bare se, hvordan det ser ud, det her blad. Se, det er ikke kønt. Og de kan virkelig misfarve sådan en hel busk, hvis vi lige går videre med herned, Carsten. Skal bare se. Den rose her. Altså alle bladene, kan I se, de har været haft en tur med cikader. Jeg skal lige prøve at klippe bladet, jeg ser, om der sidder nogen nede under. Eller... Ja, der sidder, nu flyver de jo, fordi jeg kommer, og flyver de væk. Men altså, se bladet, og sådan ser det meste af busken ud. Det er jo lidt synd, de får sådan en kedelig farve, når den skulle være fin mørkegrøn.
Ja, det er ærgerligt. Ja, vi skulle også snakke lidt om stråleplet, fordi det er simpelthen så almindeligt. Men hjemme i min have, der kunne vi simpelthen ikke finde nogen. Jeg tror, jeg er gået og bare klippet de vissenblade af, der var med stråleplet. Så nu er vi gået over i Carstens have for at lede efter stråleplet her. Vi finder en masse skimmel. Det eneste, vi tænker måske kunne være stråleplet, har vi herover. Så der skal du nok bevæge dig herover, Carsten. Men vi skal lige se skimmel. Ja, skimmel. Den er meget, meget tydelig her. Ja. Og den er også tydelig der. Og vi har også et blad her. Og her har vi så fundet et par blade, som vi mener er angrebet af stråleplet. Og så også for I kan se forskellen. I kan se, den her, det er skimmel. Og den der med stråleplet, der kan I se, at pletterne er mere ligesom lidt afgrænset, mere runde i det. Og bladet bliver helt, først er det brunt, her er det jo sort, så bliver det brunt, og så bliver det gult, og til sidst bliver det helt brunt og falder af. Og det man kan gøre, man kan jo enten klippe bladene af i starten, mens de ser sådan her ud, så er man fri for at skulle bukke sig helt derned og samle dem op. Men altså, det er det man gør, samle bladene væk og fjerner dem. Ja, og det her, det er så Roald Dahl, en årstidrose, som jeg er meget glad for, og som plejer at være sund. Men den bliver ligesom alt muligt andet også angrebet. Og den her, den har så fået lidt bladlus i en af knopperne. I kan se meget tydeligt, hvor kan I se den? De er helt grønne. Altså bladlus kan også have andre farver, de kan også være røde, de kan også være sorte. Jeg har faktisk fundet forleden dag en med røde, også her langt dernede, men der er ikke ret mange. Det er den eneste spids, jeg har set endnu, og jeg gør ikke andet, jeg bare basker dem væk. Det her, det er så Jacques Cartier, og den er jeg meget glad for. Det er sådan en virkelig sød, fin rose, men altså, den bliver frygtelig angrebet af rosenboren. Vi prøver at se, hvor deform den er her, den her knop. Nej, bum, bum. Og den er altså blevet angrebet, den borer sig ind her, og så gør det, at knoppen den bliver fuldstændig ødelagt. Den får sådan en grim farve også, eller grim facon nærmest. Men I kan lige prøve at kigge herover, Carsten. Prøv at se. Der har den været på spil, og der kan I se, at den der knop, den er helt død. Den har været inde i den, så knoppen er død, og den der er også angrebet, så de bliver ikke til noget, de der, eller hvis de gør, så er de i hvert fald ikke særlig pæne at se på. Her er et eksempel på den lille rosenbladvips, som man også kalder for en cigarruller, fordi den lægger sine æg, vipsen, den lægger sine æg i kanten af bladet, og så begynder bladet at rulle sig sammen ind mod midterribben bagtil, så I kan se, at de får sådan en underlig, altså hvis de har gjort det, ja, så ligner de lidt en cigar, når det er sådan nogle blade, der sådan er rullet rigtig sammen. Og så ligger den derinde og udklækker sig, det bliver til en larve, som udklækker, så falder den ned, og så dernede, der ligger den så om vinteren, og så kommer den frem i foråret og begynder forfra. Og så det man kan gøre, det er måske at klippe bladene af, men altså jeg har så mange af dem, så det opgiver jeg. Ja, det er jo så altså ikke kun svampe og insekter, der kan ødelægge roserne. For meget vand, det kan altså også give det her resultat. Det er jo ikke særlig kønt, så det må man bare klippe af. Det er jo, de klasker fuldkommen sammen og udvikler sig ikke, og det er jo ærgerligt, men der er nogle af roserne, der ikke kan holde til vandet. Det her med en kobberrose, og sidste år, der var der et par stykker af blomsterne, der pludselig begyndte at se rigtig mærkelige ud, sådan en rød dusk, og det er sådan en kvast nærmest. Jeg tænkte, det var da sørens, hvad alverden er det? Så sendte jeg billedet af den ned til en, jeg kender, som fortalte mig, jamen det er jo da en rosengalvips. Og den tog jeg billede af, og så det sætter Carsten lige ind på filmen, så I kan se, hvordan den ser ud. Det er meget dekorativt, og der er jo ikke så mange af dem, man kan jo bare tage dem af, hvis ikke man vil have dem.
forskellige svampesygdomme og sygdomme, der er fremkaldt af insekter. Men vi har ikke snakket så farligt meget om, hvad det egentlig man kan gøre ved dem. Og det er nok fordi, jeg ikke selv er særlig hissig til at gå efter den. Jeg går mig samtidig og klipper nogle blade af og nogle syge hoveder og sådan noget, men det er meget bedre at gå ind og læse om det selv i en bog, eller gå ind og kigge på nettet på det, der hedder Plantedoktoren. Der kan man også få en masse gode råd om, hvad man gør ved sin sygdom, når nu I ved, hvad det er for en.